Hej, drenge. Drenge? Hvad er der? Skrid nu med dig, dit sorte dyr. Ingen kan lide dig, vel? Må jeg join? Nej. God med. Ja. Det er Lukas. Så. Hold den taber. Sådan en æredyr, man skrider tilbage til Onkel Bongoland, ikke? Hey, Lukas. Så. Stop, nej, det er ikke sjovt. Drenge, kom nu, drenge. Det er alt for sjovt. Nej, kom nu, drenge, fuck nu af. Drenge, please lad være. Kom nu, lad nu være. Drenge, please. Men så kunne du hænge der, Dingle. Jeg vil ikke blive ned i toilettet. Det kan du da finde ud af, når du kommer fri. Drenge, kom for helvede. Drenge! Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Hey, du der? Ja. Mine venner fandt mig først. Jeg skulle ikke sætte den op. Ja, tak. Smut med. Tak. Hey, Lukas. Så. Kan du have dine briller? Skal jeg lige blive senere lige nu? Ja, vi skal lige vaske alt skidtet af dig, ikke? Dreng! Dreng, det er ikke sjovt. Det griner. Det er virkelig sjovt.